Velkommen til Klosterhedens Vildt i Struer. Din lokale slagter, dedikeret til at levere dansk vildt i særklasse. Hos os finder du vildkød fra hjortevildt, ænder og fasaner. Alt sammen dansk og nøje udvalgt for at give dig smagen af naturens bedste. Vores vildkød er mørt, saftigt og fyldt med dybde. Den perfekte råvare til både hverdagsretter og festmåltider. Planlægger du fest? Lad os gøre det nu forglemmelig. Vi tilbyder mad ud af huset og skræddersyr en menu, der passer til netop dine behov. Når du handler hos Klosterhedens Vildt, støtter du lokalt og får samtidig den korteste vej fra jord til bord. Besøg os på toppen af Ølbyvej. Vi har åbent torsdag, fredag og lørdag. Klosterhedens Vildt, dansk vildt i særklasse, der forvandler måltider til kulinariske oplevelser.